Jeg bliver ved med at snakke. Jeg kan en joke om Eiffeltårnet. Kan I høre mig nu? Ja, ja. Nu kan jeg også høre mig selv. Hvad må man ikke ryge i Eiffeltårnet? Hvad må man ikke ryge i Eiffeltårnet? Ned. Tak. Tak. Jeg hedder Malene, jeg kommer fra LGBT+-huset, og jeg har fået fornøjelsen af at præsentere Line, som kommer fra Den Gamle By, som skal fortælle en lille smule om sådan LGBT+-historie i Aarhus og i Danmark. Det har vi glædet os helt vildt meget til, og det er virkelig dejligt, at du er her. Så giv hende en lige så stor hånd, som I gav Eiffeltårns-joken, i hvert fald. Hej. Jeg kan også lige starte med min yndlingsjoke, mens jeg lige retter til. Hvorfor er det, at fiskerne ikke hører techno? Det er fordi, de er til havs. Okay. Fedt. Så kører vi. Jeg har fået Maria til at trykke på knappen, og jeg kommer til at stå her. Jeg tror, det kommer til at gå. Jeg skal lige kunne se lidt. Yes. Vi kører. Velkommen til den her aftens Aarhus Pride warm-up arrangement. Jeg er glad for at have været blevet spurgt, om jeg kunne komme og fortælle lidt her til aften. Jeg hedder Line Fogh Sørensen, og jeg er uddannet historiker her fra Aarhus Universitet og arbejder til daglig i Den Gamle By som museumsinspektør. Her har jeg blandt andet ansvaret for museets billedsamling og museets samling af plakater. Og i 2018 lavede jeg en plakatudstilling, som vi har plakaten til her, der hedder Under Regnbuen, danske LGBT-plakater i 70 år, om den danske LGBTQ+-historie. Og det er på grund af den udstilling, at jeg står her i dag og har lidt viden om den her historie. Ja, jeg går ud fra, at de fleste i det her forum ved, hvad LGBTQ+ står for. Lige for at opsummere til dem, der måske er i tvivl, så er det den internationalt anvendte forkortelse for lesbiske, bøsser, biseksuelle, transpersoner og queers. Og plusset, det er så en fælles betegnelse for alle dem, der kommer ud over, blandt andet aseksuelle, interkønnede, questioning og så videre derudaf. Kort sagt, alle dem, der har en anden seksualitet eller kønsidentitet end normen. Og den her historie om den danske LGBTQ+ bevægelse, det er en historie om grundlæggelsen og udviklingen af en bevægelse, men det er også en historie om vores samfund i udvikling. Og med det her oplæg, så vil jeg tage igennem de meget grove, hurtige træk af de sidste godt 75 års dansk LGBTQ+ historie, og til slut så vil jeg fortælle, hvordan vi i Den Gamle By i øvrigt arbejder med LGBTQ+ historie. Så lad os gå i gang. Hit it. Yes. LGBTQ+, fik vi rundet betydningen af, og så vil jeg gerne specificere, at det her begreb, det er, hvad hedder det, og alle de betegnelser, der ligger under det her begreb, det er nye begreber og betegnelser. Og som vi kan forstå fra historien, og som I alle nok ved, så har der altid eksisteret bøsser, lesbiske, biseksuelle, transpersoner osv., men det er ret nyt, at man betegner dem på den her måde, eller betegner os på den her måde. Så derfor skal I have det i mente, når jeg med mit sprog om historien i aften prøver at være inkluderende, mens jeg samtidig prøver at tage højde for, hvordan det egentlige sprog var på det her givende tidspunkt. Så derfor taler jeg i begyndelsen mest om homoseksuelle, og sidenhen også om forskellige kønsidentiteter. Og det er sådan, ja, sproget var på det tidspunkt, så det må I have mere. Men i år så er det 75 år siden, at Danmarks første forening for homo- og biseksuelle, det der hed Forbundet af 1948, blev grundlagt. Og det er en historie, der ikke bare er en historie om LGBTQ+ personer. Det er en historie for os alle sammen og om os alle sammen. Og det er som sagt en historie om vores samfund, og hvordan det med tiden har udviklet sig til at blive det her mere mangfoldige, accepterende og inkluderende samfund, som vi kender det i dag. Slide 3. Pil til højre. Nej, det er rigtigt. Super. Det er fordi alle slides ligner hinanden. Jeg kan ikke helt se det her. Vi starter i tiden omkring år 1948. Og der vil jeg lige ridse op, hvordan det var at være homoseksuel på det her tidspunkt. Det var ikke let, kan jeg afsløre.
Der fandtes dengang ikke noget organiseret fællesskab i Danmark for LGBTQ+ personer. I forhold til lovgivningen, så var det i Danmark ulovligt for mænd at have homoseksuelle forhold frem til 1933. Men fra 1933 så blev det i stedet for betegnet som en psykisk sygdom frem til 1981. Og grunden til, at jeg siger for mænd, det er, at kvinder specifikt ikke var nævnt i den her lovgivning. Jeg antager, at det er fordi, at kvinder ikke har noget seksuelt væsen, så det behøvede man ikke at tale om. Men mænd må i hvert fald ikke være homoseksuelle. Det var også i tiden omkring 1948 forbudt for to mænd at danse sammen offentligt. Og så var den seksuelle lavalder for homoseksuelle forhold, den var 18 år, mens den for heteroseksuelle forhold var 15 år, som den også er i dag. I forhold til befolkningen, så har vi også en måling på, hvordan befolkningen så på det her homoseksualitet. Fordi i 1947 så lavede Gallup en undersøgelse af danskernes holdning til homoseksualitet. Og selvom det ikke var kriminelt, så mente 61% af de adspurgte, at homoseksualitet var den værste eller næst værste forbrydelse, man kunne begå. Og det var altså listet sammen med mord og voldtægt og jagt uden for jagtsæsonen og spirituskørsel osv. Så 61% mente alligevel, at homoseksualitet lå i toppen af det værste, man kunne begå. Og i den her tid omkring 1948, så skal man også huske, at vi er ikke ret lang tid efter 2. verdenskrig, der sluttede i 45. Og under 2. verdenskrig blev mange bøsser og lesbiske anbragt i Nazi-Tysklands koncentrationslejre på grund af deres seksualitet. Så det er ligesom den tid, vi tager afsæt i her. Det var, der var kort sagt relativt fastlagte rammer for, hvordan man var kvinde, hvordan man var mand. Og dem, som ikke passede ind i de her kategorier, de var nødt til at leve i en dobbelttilværelse. Der har selvfølgelig været homoseksuelle miljøer visse steder, endda også miljøer for transpersoner. Man har mødtes på eksempelvis forskellige barer, offentlige toiletter eller i parker i København. Men al den her såkaldte homoseksuelle aktivitet, den foregik i det skjulte. Men i 1948 så var der så nogen, der besluttede sig for at ændre på de her forhold og oprette Danmarks første forening for homoseksuelle. Selvfølgelig diskret stadigvæk. Næste slide. En mand, der hedder Axel Axkil, han boede oppe i Aalborg, og han besluttede sig for at grundlægge det, der hed Forbundet af 1948, og det skulle være et socialt netværk for homoseksuelle. Han grundlagde foreningen sammen med en mindre gruppe anonyme venner, og ønskede at lave det her sociale netværk for det, han kaldte følelsesfælder. Det gjorde han dels på grund af ensomhed, og dels grundet indignation over, at FN's menneskerettighedserklæring, som udkom i 48, overhovedet ikke nævnte homoseksualitet med et ord, selv efter 2. verdenskrigs rædsler. Ham, Axel, han kom i kontakt med en mand, der hed Helmer Fodegård, som boede nede på Langeland. Jeg ved ikke, hvordan de kom i kontakt, men det kom de. Og Helmer, han havde i lang tid gået med tankerne om at lave et blad for det, han kaldte homofile. De kaldte sig homofile for at trække fokus væk fra det her seksuelle, og i stedet for at fokusere på, at det var noget sjæleligt, noget, der var inde i dem, noget, de følte. Forhåbentlig for, at det var mere forståeligt for samfundet. Så de slog sig sammen, Helmer og Axel, og fra januar 1949, så udkom bladet Vennen, som forbundet af 1948's officielle medlemsblad. Og man lavede ikke andet palaver reklame udadtil. Det var man ikke klar til på det her tidspunkt. Man ville gerne være en forening, men alt måtte stadigvæk foregå i hemmelighed. Det er ikke så let at læse, men i den allerførste artikel i Vennen fra januar 49, som Helmer skrev under pseudonym, han stod ikke frem med sit eget navn, han kaldte sig homofilos. Og der står blandt andet ordene, vi er her, og vi bliver her. Og det kan næsten ikke opfattes som andet end et statement til omverdenen og til de homofile selv, at nu er der startet noget, og nu står de homofile ved sig selv, om end stadigvæk forsigtigt. Yes, næste slide. Her ser I, hvordan Vennen så ud. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er i hvert fald meget diskret og uskyldigt, ikke så opsigtsvækkende, og det siger måske meget om, hvordan foreningens karakter var. Yes, næste slide. Der kom selvfølgelig også nogle reaktioner på grundlæggelsen af forbundet 1948. Selvom det foregik diskret, så kom det ud.
I Aalborg var man ikke glad. Der var en journalist i Aalborg, som fik nys om den her forening. Og Axel på det her tidspunkt, han var også formand for Ungdomsbyrådet i Aalborg. Og han stod som afsender på sådan en pjæse, der var sendt ud til Aalborgs Ungdom. Og den her journalist havde så opdaget, at afsenderpostboksen på ungdomspjæsen var identisk med forbundet af 1948's afsenderpostboksadresse. Så Aalborg Stifttidende, de bragte den efterfølgende dag en artikel med overskriften: formand for ungdomsforeningen i Aalborg bag de homoseksuelles organ. En affære politiet følger med opmærksomhed uden at kunne skride ind. Drama i Aalborg. Og journalisten var bekymret for den ungdom, som Axel også havde med at gøre. Han var bange for, at han ville lokke dem til de her homoseksuelle handlinger. Det resulterede i, at Axel blev fyret fra sit arbejde af hensyn til de unge og lærlingene i firmaet. Han blev forbudt at spise med på det pensionat, hvor han boede, da flere havde klaget over ham. Og det parti, han var medlem af, Retsforbundet, som jo ellers kæmpede for diverse rettigheder, både Retsforbundet og Retsforbundet Ungdom, ekskluderede ham på baggrund af nyheden om hans seksualitet. Så han så ingen anden mulighed end at flytte til København. Og her med tiden oplevede forbundet langt større succes, og medlemstallet det nåede over 600 i løbet af de første 4 måneder. Og med tiden kom der også afdelinger i, altså lokale afdelinger i Danmark og afdelinger i Norge og Sverige, men det var først senere hen. Staten var heller ikke glad for den her nye forening. Axel og Helmer, de indsendte papir til det, der hed Foreningsregisteret, der som officiel myndighed skulle sige godkendt. Godkendt foreningen. Men den her ansøgning, den trak ud, og myndighederne, de var først villige til i 1969, altså 20 år efter, at man havde ansøgt at optage forbundet af 1948 i det her statslige foreningsregister, som den første forening for homoseksuelle i Danmark. Yes, og politiet i København var heller ikke glade, og slet ikke, da Axel flyttede derover. Fordi politiet var overbevist om, at forbundet af 1948 i virkeligheden dækkede over et netværk af mandlig prostitution. Og der var derfor mange forsøg på at få ramt på forbundet, selvom at de overfor politiet spillede med åbne kort, inviterede dem til sammenkomst osv. Men man var simpelthen sikker på, at der lå mere i det, end det man sagde. Næste slide. Al den her negative opmærksomhed, som forbundet fik i begyndelsen, paradoxalt nok med at betyde, at rigtig mange homofile i Danmark, de pludselig vidste, at de eksisterede. Og nu vidste rigtig mange homofile, hvor de kunne gå hen med deres ensomhed. Så på den måde, selvom det fik en hård start, så var det godt. På den måde. Det næste slide. Her er et par af de meget få billeder, der findes fra den tid. Som I kan se, så var forbundets medlemmer nogle nydelige herrer i klædt jakkesæt. Og her i det her rum, så kunne de være sig selv og vise ømhed i et trygt rum, og de kunne også danse sammen, som jo var forbudt på det her tidspunkt. Og det næste slide, der ser vi i midten et billede af Axel til højre, og hans forlovede Ejgil til venstre. Det var lige en tak for yes. Og de ser jo også lige så nydelige og velklædte ud. Måske endda straight passing, som man kunne sige i dag. Men nu forstår vi mere, hvorfor de måtte agere, som de gjorde. Næste slide. Der kan I se, at man i vennen kunne... Det er også lidt utydeligt. Men man kunne indsætte annoncer i det her medlemsblad, så man kunne mødes. Det var ligesom datidens datingside for homofile. Og annoncerne, de fortæller rigtig godt om, hvordan det har været at være homoseksuel på det her tidspunkt. Vi ser, hvordan man har søgt efter ligesindede, men også hvordan man italesætter det. Man skal, det er det, jeg har highlightet her med noget gult. Man skal være ikke feminin, man skal være maskulin. Fordi hvis man ikke fremtrådte maskulin, hvad kunne samfundet så ikke tro? Så kunne man jo se, at der var noget med en. Så derfor så har man altså ligesom forsøgt at finde hinanden stadigvæk diskret. Ja, man kunne ikke rigtig gøre andet på den her tid. Næste slide. I 1950'erne og 60'erne, så var det generelt svært for homoseksuelle i Danmark, selvom man havde fået det her begyndende foreningsliv. Der er forsket mest i Københavns tidlige homoseksuelle miljø, så derfor er det svært at tale sådan specifikt om Aarhus. Men dengang i 50'erne og 60'erne, så var der ringe muligheder for at føre aktiv politik,
så man fokuserede på at opbygge det her sociale netværk i stedet for. Hold da. Udover at kunne mødes ved forbundets arrangementer, mødtes man også på de her offentlige toiletter i parker, og så var der enkelte bar og restauranter, hvor man kunne som homoseksuel være nogenlunde i fred. Men de her homoseksuelle møder, de var kendetegnet ved at være anonyme. I miljøet var der mange unge mandlige prostituerede, som vidste, at de kunne få gode penge ud af de her homoseksuelle mænd. Og man var fra politiets side bange for, at de her homoseksuelle så ville omvende de her unge mandlige prostituerede, så de blev ægte homoseksuelle. Og generelt synes man hos politiet, det var noget værre smus. Man oprettede derfor en patrulje i politiet, som skulle gå rundt til de offentlige toiletter i hovedstaden og forebygge den her homoseksuel aktivitet. Den blev latterliggjort i miljøet og kaldt for onanipatruljen, for betjentene gik rundt ved de her offentlige toiletter og tog tid simpelthen på, hvor lang tid folk opholdt sig ved pissoiret, og gik så ind og anholdt dem, der var der mistænkelig lang tid. Ja, næste slide. Generelt så herskede der i den her tid moralsk panik. Man var virkelig bekymret for ungdommen og for, at de her ægle homoseksuelle skulle smitte dem og omvende dem. Og det førte til en stor sag, der af politiet og medierne blev blæst op og kaldt den store pornografiaffære i 1955-56. Og der er Axel igen involveret. Han var nemlig en utrolig driftig forretningsmand. Havde flere forretninger ved siden af sit arbejde i forbundet i 1948. Han havde blandt andet et bureau, der solgte billeder af halvt og helt afklædte unge mænd til forskellige kunder i ind- og udland. Næste slide viser lige et eksempel på en af de her modelfotos. Og med vores briller kan man jo sige, at det ikke er voldsomme billeder, der er tale om, men det var før pornoens frigivelse, og det foregik på den her tid, hvor der var den her moralske panik. Så politiet de kom på besøg hos Axel og hans forlovede Ejgil og beslaglagde alle deres kundelister og billedmateriale. Og nu de var der, så kunne de lige tage medlemskartoteket til forbundet af 1948, nu de var der. Og ud fra alle de her lister, så lykkedes det så politiet at optravle det her homoseksuelle netværk. Og det anslået, at omkring 1.500 homoseksuelle mænd kom ind til afhøring hos politiet i deres forsøg på at opklare det, som af pressen blev kaldt den store pornografiaffære. Rigtig mange mennesker de kom i klemme, og flere hundrede mænd fik fængselsdomme, og mange mistede tilliden til foreningen i de kommende år. Næste slide. Pornografisagens hovedmænd, som der står i den her artikel, blev idømt fængselsstraffe. Axel fik 1 år, og Ejgil 1,5 år, dømt for at spekulere i sanselighed og for at have været sammen med mindreårige. På det tidspunkt var den seksuelle lavalder jo under, eller jo 18 år for homoseksuelle forhold. Og det her, det ødelagde virkelig de homoseksuelles tillid til forbundet, og fra foreningens side, så gav man Axel og Ejgil skylden. Man smed dem ud af foreningen og forsøgte at samle skårene. Men efter den her affære, så faldt medlemstallet fra over 1.000 til kun 62. Der er også blevet spekuleret i, hvor mange der begik selvmord på grund af den her affære, men det er ikke noget, man har kunne få nogle tal på. Jeg tager lige en tår, mens vi... Ja, det var sådan lidt om politiets holdning til den her forening, men vi er også så heldige, at der findes en måling, der viser befolkningens holdning, også på den her tid. For Gallup lavede en måling i 1962 i kølvandet på den såkaldte Blovstrød-sag. Jeg ved ikke, om jeg udtalte det rigtigt. Blovstrød-sag. Hvor der var en 58-årig mandlig overlærer i den lille by Blovstrød i Nordsjælland. Han blev presset til at sige op efter 35 år som lærer, fordi en kollega havde fundet homoerotiske nøgenbilleder på hans værelse. Og det vakte virkelig stor debat i hele landet. Og Gallup lavede så den her meningsmåling. Og næste slide viser, at kun 15% mente, at en homoseksuel kunne være lærer, mens 65% mente direkte nej. Så det var altså i 62, vi har den her måling. Og næste slide vil jeg lige nævne den såkaldte Grimmelov, der blev vedtaget i 61. Den blev vedtaget grundet den her fare for homoseksuel forførelse, og den kriminaliserede de homoseksuelle prostitutionskunder, som søgte prostituerede,
der var under 21. Altså man har virkelig været bange for de her unge mænd. Betaling i lovens øjne, det kunne være alt. En øl, en pakke smøger. Så der blev virkelig, nettet blev strammet på mange måder. Og loven, det var resultat af flere års opmærksomhed omkring den her fare for homoseksuel forførelse og mandlig prostitution. Dog skete der noget, både politisk og i samfundet, blev den her lov faktisk kritiseret for at diskriminere Danmarks homoseksuelle. Så endelig var der nogen, der også synes, nu gik det altså for vidt. At det var også derfor, at loven fik tilnavnet Den Grimme Lov. Og på grund af al den her kritik blev den ophævet i 1965. Sådan så billedet altså ud i 50'erne og 60'erne. Stadig ikke helt fedt at være homoseksuel. Og vi skal helt frem til slutningen af 1960'erne, før vi begynder at se ændringer. Næste slide. I kølvandet af 1968 og studenteroprøret, så blev der vendt op og ned på hele den vestlige verden. Der var revolutioner overalt i alle sammenhænge. Den seksuelle revolution, borgerrettighedsbevægelsen, kvinderettighedsbevægelsen, fredsbevægelsen, opgør med samfundsnormerne. Og kort sagt, organisering og protest på alle lederkanter. Den 28. juni 1969 fandt de såkaldte Stonewall-optøjer i New York sted. I baren, der hed Stonewall Inn, der lå på Christopher Street i New York, så valgte LGBTQ+-personerne for første gang at kæmpe imod politiets systematiske forfølgelser. Og dem, der kom på den her bar, det var de mest marginaliserede LGBTQ+-personer. Drag queens, transpersoner, feminine unge mænd. Og den her kamp mod politiet, den varede flere dage. Man barrikaderede sig, kylede flasker og høje hæle mod politiet og opfordrede alle til at komme med på gaden og være med. Og det her, det blev ligesom grundstenen til en ny form for kamp, en mere aktivistisk og konfronterende LGBTQ+-bevægelse verden over. Og det er altså lidt et nyt kapitel i den her frigørelses- og ligeretskamp. Nu søgte man frigørelse på egne betingelser, ikke længere på samfundets. Og det førte så i USA til oprettelsen af The Gay Liberation Front. Næste slide. I Danmark havde det den effekt, at Bøssernes Befrielsesfront blev dannet i 1971, som en udløber af den her tendens i hele den vestlige verden, og også som reaktion mod forbundet af 1948. I Bøssernes Befrielsesfront synes man, at man i forbundet var for pæne og for selvundertrykkende. Bøssernes Befrielsesfront var kendetegnet ved at være venstreorienteret, aktivistisk, antikapitalistisk og havde det formål, at der skulle være seksuel politisk bevidstgørelse af bøsserne og bøssepolitisk oplysning til folket. De havde et våben, et meget stærkt våben, kaldet dametøj. Det kunne virkelig chokere og provokere både internt i miljøet og generelt i samfundet. Og de havde den her strategi med, at det skulle være offentligt. Det private er politisk, som er klassisk den her tid. At det var altså ikke et privat anliggende at gå og være bøsse, det var noget, man godt kunne være åbent. Og netop det her bøsse, det var jo virkelig det værste skældsord, man kunne få kastet i hovedet på den her tid. Men det tog de tilbage, og de ville ikke finde sig i, at de skulle skamme sig over at blive kaldt bøsse. Det var fedt at være bøsse, og det skulle alle bare vide. Så derfor ligesom tog man det tilbage og forsøgte at ændre betydningen af ordet. De havde en masse aktiviteter. Fester, demonstrationer, karavaner, teater, skolebesøg osv. De var virkelig, virkelig aktive. Både i København, men også senere hen i andre dele af landet, blandt andet her i Aarhus. Ja, modsat forbundet i 1948, så lavede de rigtig mange plakater. Forbundet var, som jeg nævnte, lidt mere stille med dørene, men Bøssernes Befrielsesfront var loud. Jeg har taget et par stykker med. Næste slide. Der er virkelig mange plakater. Det var svært at vælge, men vi har en her til venstre fra 73, en af deres tidlige plakater, som øverst taler om det her med ensomhed, ud af ensomhedens pissoire, det her med, at man kun kunne mødes der. Og øverst til højre, det er lidt svært at læse, men der kan den stakkels lille bøsse enten vælge et liv i et heteroseksuelt liv, eller han kan vælge et homoseksuelt liv, som fører direkte hen til den psykiatriske afdeling på hospitalet. Men plakaten tilbyder ligesom, foreningen tilbyder ligesom et andet liv, hvis vi står sammen og kæmper sammen. Så er det bare fedt.
så skaber vi plads til, at vi kan være her. Den anden plakat til højre, som er fra 85 lidt senere, den er sådan meget typisk bøssernes befrielsesfronts-agtig humor, selvironi, en masse pjat og en masse åbenlys bøsseaktivitet. Jeg elsker det. Tag skridtet i dag, bliv svans. Ja, der er som sagt rigtig mange gode. Som den opmærksomme lytter måske har bemærket, så er vi altså kommet et godt stykke ind i 70'erne, og vi har endnu ikke hørt noget om de lesbiske. I sidder nok alle sammen og tænker, hvor er de? De kommer her. I 1974 så kom den første danske organisering af lesbiske med lesbisk bevægelse, der blev grundlagt i 1974 af lesbiske fra Rødstrømpebevægelsen og fra det mandsdominerede forbundet af 1948. De følte sig ikke rigtig hjemme nogle af stederne, så derfor stiftede de deres eget. Og lesbisk bevægelse var, ligesom bøssernes befrielsesfront, kendetegnet ved at være venstreorienteret, aktivistisk og antikapitalistisk. De havde det her formål, at de ville arbejde for kvinders rettigheder og for synliggørelse og accept af lesbiske. Lesbisk, det var også et skældsord på den her tid, ligesom bøsse, så derfor lå der alene i deres navn en enorm styrke i det her med at tage skældsordet tilbage og ændre betydningen af det. Lesbisk bevægelse var meget organiseret i basisgrupper, som man også var i den øvrige rødstrømpebevægelse, og havde stort fokus på personlig udvikling og selvrealisering. De havde samme strategi som bøsserne, nemlig offentlighed, gør det private politisk, så på den måde er der rigtig mange ligheder mellem de to foreninger. Jeg skal lige have en lille tår, Fanta. Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Kunne du tænke dig at lave dit eget radioprogram? Bliv frivillig radiovært i Radiohuset Aarhus.